Hvis du vil åbne programmet Syvkabalen, skal du først klikke på knappen Start. Peg på programmer, så der åbnes en ny menu. Før musen til højre og peg på tilbehør, så der åbnes endnu en menu. Før igen musen til højre og peg på spil. Nu er du fremme ved den sidste menu og kan åbne programmet ved at klikke på Syvkabalen.